Jeg er ham, der lige har bedt dig om at skride derhen, hvor kravene går med nummerplade. Jeg er altså ikke helt sikker på, at jeg forstår. Du forstår ikke, hvad jeg mener. Skal ud for dig. S-K-R-I-D. Skrid! Temperaturtråd. Temperaturtråd. Er der træ? Nå. Er der træ? Hvad? Er der træ? Jeg er trold. Så det må være min forsinkede julegave. Nej, men jeg har et rigtig godt tilbud til dig. Et frækt tilbud. Nej, værsgo. Tillykke, Trold. Du er blevet udvalgt blandt millioner af skabninger. Et uimodståeligt tilbud banker på din dør. Det eneste, du skal gøre for at høre mere, er at kysse lækkerpigen. Der er vist ikke så mange valgmuligheder. Er der vel? Sådan har jeg aldrig fået den før. Ja, endnu. Tillykke. Du har netop accepteret den farefulde opgave at redde prinsesse Gertrud fra den onde troldkvinde. Hvad har jeg? For flere informationer, kys lækkerpigen. Du er altså virkelig sød. Da du nu har kysset lækkerpigen 2 gange, er der ingen vej udenom. Du har en uge til at fuldføre din mission, ellers bliver du desværre forvandlet til den mindre pæne del af en betændt fodvorte. Jamen, jeg har ikke sagt ja til noget som helst. Jo, du har. I og med, du har kysset lækkerpigen 2 gange. Du glemte at læse det med småt. Kys lækkerpige igen, for at få en detaljeret plan over din mission. Du kysser simpelthen så godt, jeg er ved at Ja, den er eksplodere. god med dig. Du skal rejse til den allernordligste ø i den allermørkeste del af landet. Her skal du kæmpe imod den onde troldkvinde Gylpe for at befri den unge, smukke, dejlige, velformede, savnfremkaldende og helt igennem uskyldige prinsesse Gertrud. Undervejs på din rejse skal du finde 2 ting, som du skal bruge på at overvinde Gylpe. De er som følgende: Herrens ring og det lyseste sværd. Held og lykke. Denne besked og lækkerpigen vil eksplodere om 15 sekunder. Hvad så? Ja, skal vi også spille? Løb! I ting! Var det bare en joke, eller hvad? Vi må videre. Hvorfor skulle det lige ske? Hvorfor er verden så ondt på mig? Så kan du lære det! Hvor i ånden? Hvad har jeg nogensinde gjort jer? For det første, så kan du ikke finde ud af at læse eventyr op. Nej, det kan du ikke. Og for det andet, så er du bare generelt irriterende. Og grim. Du har vist ikke været så heldig, at det var dit næsehåd. Det var nok, jeg finder mig ikke i det mere. Sig mig! Er det nu jeg igen? Ja. Nej. Måske. Bob. Du må. Kan I se den her, var? Jeg kan godt. Må jeg ikke gætte? Det der, der er ingen tvivl, det er en sommerfugl. Det er det. Ud med dig. Nå? Hørte I egentlig ikke også, der var en, der kaldte på os? Jo, vi må hellere smutte. Ja, det var hyggeligt. Det gør jeg også bedst i. Eller... Kan I så komme med? Ja, ud af min sum. Nå. Hvorfor gjorde du lige det? Synes du lige at trænge til en ansigtsløftning, eller hvad? Altså, det kunne man godt sige. Altså, hvorfor er det egentlig, du bliver ved med at følge efter mig i det hele taget?
Har du ikke læst heltemanualen? Heltemanualen. Ja, der står højt og tydeligt i paragraf 47 stykke 2, at alle helte skal have en følgesvend. Det vil jeg have, din helt egen følgesvend. Du skal huske på, at jeg er stor erfaring inden for området. Ja, men jeg er næsten sikker på, at du tager pisse på mig eller andet, men ved du hvad, du kan få lov til at komme med indtil videre. Mange tak skal du have, mange tak skal du have. Du vil ikke fortryde det. Du skulle huske på, at jeg havde stor erfaring inden for. Ja, du kommer bare i gang, når du vågner, ikke også? Ej, det der film, det var altså bare så god. Ja, og helt ærligt, ham var en slumse. Men jeg kunne se på den i dagvis uden at blive træt. Han gør mig helt lækker. Efter et par dejlige chokoladeboller. Chokoladeboller? Fedtfri selvfølgelig. Du var lige der kom med bange. Ad, prøv lige at se, der står en derovre. Ej. Hvad sagde han det? Ej, jeg tror det er en lure måske. Han ser ikke så farlig ud endda. Han ser lidt skum ud, han er nemlig onkel, der dræbte en anden poptøs. Justin Bieber hed hun vist. Skal vi ikke se lidt nærmere på ham? Ej, det tør jeg altså ikke. Tænk, at han kan være større. Ej, hold nu op med at være så pyldret. Prøv lige at se på ham, han ligner jo et lille lam. Okay, så. Tror du, han er død? Ej, men kan det høre, at han trækker vejret? Ja, det er så rigtigt nok. Han har vel en tendens til at sove lidt meget, tror jeg. Han er godt nok grim at se på. Ja. Skal vi ikke tage ham lidt op? Det gør det meget sjovere. Jeg skal altså ikke røbe ham. Tænk, hvis jeg får drengemus. Helt ærligt. Igen, hvorfor skal du være så pulveret? Kæft, lad os komme i gang. Au! Hvad sker der? Jeg knækker en negl. Stakkel, jeg har udstået hjemme. Hvis vi skynder os, skal vi nå redde. Ja, vi står færdige med ham. Det pyntede da en hel del. Ja, men jeg skal hjem og have ordnet den her negl. Selvfølgelig, hvis vi kan nå det, skal vi også nå at pause-shoppe lidt. Ja, det kan være så nice. Jeg har lånt mit daddy's Mastercard. Tiffany's! Ja, så gamle dreng, kom så. Vi skal afsted, vi har ikke så meget tid. Hjælp! Kæmpe med dig, jeg griber lidt for det! Undskyld, jeg havde lige en lille mareridt. Det var da helt vildt så irriterende, du kan være. Du må da snart have opbrugt din kvote af dumheder, må du ikke? Du er lige så behagelig som en buk til røven eller sådan noget. Det kender jeg godt. Stop det! Jeg gider ikke høre på det længere. Det er bare en talemåde, okay? Hvor kom vi fra i det hele taget? Jo, der var jo det der sådan, brev der jo. Det var ikke hamster! Nej, det var det lille hamster! Nej, det var ikke noget med hamster. Det var det dyr, nej. Jo, det var noget med en ring, sådan en trylleryllering. Det var noget. Det var herrens ring! Det var det, den hed! Det var herrens ring! Hvad er det? Hold ham væk fra mig! Hjælp! Du har ikke lagt om noget. Men det kan jo være, at han ved noget om ringen. Så kan du spørge ham. Tøs dig. Kom her og spørg ham. Ved du noget om, hvor vi kan finde herrens ring? Herrens ring? Ja, selvfølgelig ved jeg det. Altså, for at få fat i herrens ring, så skal I nemlig krydse de fortabte sjælesdal, og derefter skal I bestige de dødsensfarlige klipper, hvor der er tornspidse pigge, I vil bide på, hvis I bare tager et forkert skridt. Men hvis I nemlig stadigvæk er i live, skal I igennem den menneskeædende skov, som intet levende væsen nogensinde er kommet igennem med livet i god behold. Eller I kunne bare tage bussen. Ja, så må vi jo afsted jo. Ja, lad os komme afsted. Vi har ikke så meget tid.
Det klæder dig forresten med den læbestift, du har fået. Læbestift. Hvad snakker du om? Og så med det der pjat. Mave kan ikke holde til. Hvis hun spiser 10 flødeboller på et minut. Du er heller ikke. Så kan du jo bare slippe mig fri. Aldrig. Jeg slipper dig aldrig fri. Den eneste måde, hvorfor du nogensinde kommer ud for disse mure igen, er ved at gifte dig med mig. De valg, du giver mig ligesom valg mellem byller i røven og spaltede hårspidser. Slap du nu bare af, min kære prinsesse. Du har en evighed til at beslutte dig i. Ja, og slet skal være så. Helt den arme ikke i gang. Hvad siger du? Er der en, der har fået til opgave at redde en lille prinsesse? Ja, ifølge helteskanneren, som jeg lige har tjekket, så er det en trold ved navn Trold. Kæft, nå, der har fået den der opgave på mystisk vis. En trold ved navn Trold, siger du? Ja. Det kan man jo ikke, det er jo ondt. Hvad siger du så, min lille prinsesse? Er det ikke dejligt at vide, der er en trold på vej efter dig? Alt er blevet dejligt utysk. Ja. Ham trolden har ikke en chance for at redde prinsessen. Men for en sikkerheds skyld må du hellere holde lidt øje med ham. Jeg vil få. Jeg rejser med det samme. Her. Med. Hey, nu er jeg så tæt på mit mål. Men de må bare ikke glippe. Kom hvis jeg får en prinsesse til at gifte med mig, at jeg kan ophæve den her forbandelse og blive en mand igen. Jeg skulle aldrig have forvandlet min mesters kone til en genbrugsspiller. Jeg fik at vide, at der var nogen her omkring, som kunne hjælpe mig med at finde min bog. Aha, der er der en. Er det dig, der har taget min bog? Nej. Fy for helvede. Det kan være, de... Er det dig, der har taget min bog? Nej. Nå. Er det dig, hva'? Nej. Er det dig, hva'? Ja, hallo. Du der. Hvad vil du? Jamen, jeg er bare kommet for at finde min bog. For at finde din bog? Ja. Vil du så sige, at du slet ikke er kommet for at redde mig? Jeg vil bare så gerne finde min bog. Vil du ikke nok hjælpe mig? Det burde være dig, der hjalp mig. Her er fanget en ond troldkvinde. Og så kommer du bare og finde en skide bog. Skvat. Nå ja, jeg kan da godt prøve at redde dig. Ja, det var bedre. Dan! Nu skal han tage med få! Farvel, du klarer sig. Oh my god. Men! Hvorfor lister vi? Stille! Tumpe! Vi skal have fat i herrens ring, uden der er nogen, der opdager os. Derfor vi lister. Nå. Hvem går der? Giv jer til kende. Hej. Jeg er Trold. Eller jeg hedder Trold. Ja. Ham der står her, det er min følgesvend. Følgesvend? Hvorfor gentager du dig selv? Er du bange? Nej. Tværtimod, det var sjovt, fordi han er min følgesvend, og han hedder også følgesvend, så. Det bliver bare mærkeligt og mærkeligt, dem der kommer hertil. Hvem er det, der vil have fat i hans ring? Hej, Brigitte. Det er bare et par tumper, der er på vej videre. Ikke sandt, drenge? Nej, det har I vist misforstået. Se, vi kom faktisk efter den ring, vi har faktisk brug for den. Så vi går faktisk ikke uden at vi har fået den. Vel? Følges. Hallo! Jeg vil snart, Trold. Er det ikke tid til frokost? Fjols! Vi står her og er omringet af dejlige damer. Au!
Jamen undskyld, der er de bevæbnede damer selvfølgelig. Og det eneste du kan tænke på at spise. Stille, trold. Jamen, jeg er så sulten. Stikkemanden, vores særskerinder og for Gitte vil tabe. Gang på gang ser mænd komme her og prøve på at få fat i herrens ring, men det lykkes dem aldrig. De løber skrigende væk, når jeg er færdig med dem. Hvorfor skulle de ikke gå på samme måde med jer? Fisk. Det er fordi, vi skal jo sådan set selv bruge ringen. Så det, altså, vi skal ikke selv bruge ringen, vi skal bruge den til at redde prinsesse Gertrud. Godt så. Det passer sgu. Snak ordentligt, jeg skal inden. Ja, den er sgu god nok. Jeg vil vælge at tro på dig. Det er lang tid siden, vi har haft noget underholdning. Ikke sandt, piger? Jo, deres højhed. Underholdning? Ja, for at få fat i herrens ring, skal I klare de 3 prøver. Det lyder altså ikke rart. Det er det heller ikke. Stille. Tiden er inde til de 3 feminine prøver. Accepterer I? Eller skal I smage min vagt og spyd? Ja, så nu når du spørger så pænt, så må vi nok sige ja tak. Godt. Jamen, gør klar til første prøve. Er alt klar? Ja. Godt. Den første prøve kan begynde. I skal vokse jeres behårede ben. Men vil jeg gå ud, så vi behøver at se på jer samtidig. Her er til at pille af med boks og sådan. God fornøjelse. Hvorfor skreg du sådan, da du stikker hår? Jeg er sådan der tidsgræs, du er bare. Du skulle da ikke skrige alene. Lad mig se på resultaterne. Flot. Første opgave er bestået. Det er det mest smertefulde, jeg nogensinde har oplevet. Det er ligesom at gå i bad 2 gange på samme dag. Godt. Jeres anden opgave er som følger. Slå mig i elastikleg. Det klarer jeg. Hvad? Det klarer jeg. Ja. Ja, jeg var låst inde på et pigekammer i 1,5 måned. Et eller andet skulle vi jo lave. Lad dysten begynde. Jeg kan ikke fatte det. Der er aldrig nogen, der har slået mig før. Så min kære. Du må prøve at komme over det. Og så slået af en mand. Jeg ved det, min kære. Stille. Fjern det. Den anden prøve er også bestået. Så langt er der aldrig nogen mand, der er kommet før. Men nu er det også slut. Det er tid til sidste prøve. Det klarer jeg aldrig. Den sidste prøve er dog ganske simpel. Vind min kærlighed. Eller dø. Giv os lige et minut, hvis det er i orden. Ja, men den klarer jeg. Ja. Mester jeg vinde. Kvinders kærlighed. Ligger damerne på stribe. Jeg er næsten sikker på, at du sveder, men du klarer den. Gå gennem. Står du ikke og fryser? Jeg har nemlig klædt damer øjnene de sidste 10 minutter. Jeg håber, du har en god forsikring. Du har nemlig lavet en kæmpe bulle i mine bukser. Jeg er lidt lækker, så vi skal du ikke med hjem og ligge i ske? Det klarede han jo.
Ja, selvfølgelig. Er du klar, Smukke? Ja, jeg kan næsten ikke vente. Du er smuk som natten. Dine øjne, de skinner som stjernerne på himlen, det glimrer. Du er smuk som havet. Din hårpragt, den bølger. Som fiskene i havet, de lever. Du er den smukkeste her. Og jeg elsker dig mere og mere. Første gang jeg kun så på dig. Og mit hjerte, det smeltede. Mit hjerte banker kun for dig. Hvis det vil være rundt, så. Dine øjne er som dybe skovsøer, der skinner i nattehimlen. Din krop er yndefuld, og når du taler, smelter mit hjerte. Du er det smukkeste væsen, der går på denne jord. Jeg tilbeder dig. Kys mig, jeg er din. Hvad? Nå, ja. Okay. Ja. Nå, ja. Det var det. Må jeg få ringen nu? Ja, tag den endelig, men tag mig med dig. Hvad? Nå, tag dig med dig. Hvad? Altså nu skal du, ja. Altså det er jo sådan, at jeg vil egentlig ikke udsætte dig for far. Så, ja. Altså jeg skal jo nok huske at skrive. Det er slet ikke det. Jeg skal nok huske at skrive og sådan nogle ting. Men gør du dig bare smukkere til næste gang, jeg kommer. Så. Alt for dig, min elskede. Kom så, vagter. Ja, selvfølgelig. Og først jeg ruller mig ud, så der er ikke nogen, der kan modstå mig. Kom nu. Hej, se et H.C. Skal lige snakke med noget meget alvorligt med ham. Jeg er altså ikke helt tryg ved det her. Heller ikke jeg. Hold nu op, I to. Vi vil bare hygge os lidt mere. Kom med ned i kælderen, så skal jeg vise jer noget spændende. Nej tak. Vi må videre. Det går slet ikke det her. Vi har en meget vigtig aftale med H.C. Det var ikke et tilbud, det var et ordre. I kommer med ned i kælderen nu. Nej, vi vil ikke. Nej. Det er ikke godt det her. Trolden fik fat i. Hans ring. Jeg må gøre noget ved det. Jeg må fortælle det til Kølbe, men hvordan gør det uden at hun pølser den her dejlige krop? Nå, min kære. Har du ændret mening? Jeg vil hellere kogalskab end have dig. Ja. I mine ører lyder det som om, du er lidt tættere på at blive gift med mig. Det kommer der ikke noget andet ud af. Mit svar står fast. Ja, så siger vi det. Vil du ikke godt være sød, slip mig fri? Jeg lover, jeg aldrig nogensinde vil fortælle det til nogen. Please. Lad mig tænke lidt over det. Nej! Du er det ondeste menneske, jeg nogensinde har mødt. Giv du lidt kval i din egen egoisme. Slap du nu af, prinsesse. Før eller siden bliver du alligevel min. Og se, der kommer Slæskio. Han kommer sikkert for at fortælle, at det lille heltetrold har opgivet sin mission. Tal til mig, Slæskio. Jo, jeg bringer desværre ikke godt nyhed. Forklar. Jo, ser du, jeg følger efter trolden som befalet. Han har netop klaret den første opgave og fået fat i. Det kan ikke passe. Ingen mand har nogensinde kunne klare de kvindelige kræfter, som passer på ringen. Nej, det er rigtigt nok, men han er jo heller ikke en mand, han er en trold. Dum mand. Men det er ikke det, der er det vigtige. Det vigtige er, at nu er jeg på vej mod det lysende sværd. Det lysende sværd. Det får han aldrig fat i.
Nej. Men for en sikkerheds skyld må du hellere lidt bedre øje med ham anden gang. Ja, vel. Jeg skal gøre mit bedste, men det bliver sgu ikke nemt. Og hvorfor så ikke det? Jo, da jeg kiggede på, da jeg iagttog det her, ikke også? Så blev jeg overfaldet af de her, hvad kalder man dem? Kvinder. Og de tævede mig. Og jeg kunne ikke gøre noget. Og kom til sagen. Jeg bliver fartillæg for det her. Fartillæg? Du må da have slugt søm. Hvis ikke du lærer de forhårede bagdele nu, så skal jeg torturere så meget, du vil, og du aldrig var blevet. Stop! Jeg skal høre med det samme. Usim. Nå, min fine herre. Det går nok ikke så godt mere, hva'? Og hvad mener du så med det? Tror du ikke, jeg hørte jeres lille samtale? Det kære væsen af en trold kan vist mere, end du havde regnet med. Bare rolig, prinsesse. Han får aldrig fat i det lysende sværd. Hvis du er så rolig, hvorfor sveder du sådan? Fordi det er varmt herinde. Så siger vi det. Ja, jeg kan love dig for, at så snart trolden fejler, skal jeg personligt få bragt hans lig herover, så du kan se det med dine egne øjne. Den eneste gang, du kommer til at se trolden, er, når han står her for at dræbe dig. Ønsketænkning. Helvede! Går ikke efter planen. Den trold skal stoppes. Koste hvad det vil. Gider ikke mere. Meget. Her har jeg vist været før. Men du ser da ny ud. Hvad er du dog? For en klam kælling. Jeg er nu en troldkvinde, Gylpe. Og hvem fanden er du så? Mit navn er H.C. Ja, navnet siger mig noget. Jo, jeg er også en kendt eventyroplæser. Eventyr. Yes. Hvad i alverden laver du så her? Der kan jeg ikke bruge til noget. Skrid! Ja, men... Skrid, eller er jeg rundt for at bære dig? Nå, farvel. Ja, farvel. Hvad giver hånd? Nej! Nå. Helt utroligt. Belastende folk, de er i dag. Og hvem er du så? Goddag, mit navn er Poul Røjsk, og jeg kommer fra firmaet Trykkespejlet. Goddag, og hvad vil du? Ja, jeg kommer jo for at gøre et årligt eftersyn på den trykkestav. Er det allerede tid igen? Jo, tiden går ud, når man har haft det sjovt, for du har jo haft det sjovt med den trykkestav. Det har jeg vel. Okay, hvis jeg lige må få lov at få den. Godt. Det var med 20 cm, men den er dog blevet lidt skæv. Jeg er lidt meget med den. Nej, det gør jeg ikke. Ja, det siger det ikke sammen. Men det kan blive på længere sigt. Det kan blive så skæv, at du kan ramme rigtig med den. Undskyld. Jeg skal nok passe på fremover. Godt. For ellers dækker garantien jo ikke. Nej, okay. Fremover så bruger jeg den kun, når det er højst nødvendigt. Ja. Den får krydsebogen. Mange tak. Og jeg beder, vi ses jo igen om et års tid. Og husk nu, at en tryllestav er et værktøj og ikke et legetøj. Farvel. Ja, farvel. Nå. Det var da heldigt, den fik et kryds i bunden. Nu håber jeg også bare, at Slig skal have nogle gode nyheder næste gang. Hvad har vi her? Mit navn er Bølgesvend, og det er min mentor Trold. Goddag. Hvad bringer jeg hertil? Jeg er Ove for gruppe. Altså, se, vi er kommet efter det lysende sværd. Ja, vi fik at vide, at vi finde det her område. Hvorfor skulle jeg lige sige det? Nu begynder galerne ramt igen. Det er så svært. Så er det virkelig det. Så er det virkelig det. Så er det virkelig så svært. Gjorde I det? Ja. Så er det virkelig det. Gjorde I det? Stop. Man gør mig lidt bange om det her. Nej, stop. Gå med dig. Der er ingen, der vil snakke med dig. Nej! De sagde det lige så svært og bange. Sæt! Gå over din kur. Det er altså ked af, kære venner. Der er visse ting, man ikke taler om her, og det lysende sværd er et af dem.
Men, Det kunne vi godt nok se. men det er altså det, vi er kommet efter. Ja, men det er altså ikke lige så nemt at få fat i. Det kræver, at I skal bestå prøverne. Flere prøver. Hvis jeg får andre prøver, så ja. Hvad går de prøver så ud på? Jo, altså. For at få fat i den lysende svær, skal I Det er ligesom der hvor giv mig den din ven. derovre. Der kommer vi derovre. Ja, det må jeg altså, det er jeg altså ked af gerne med. Hun har ikke været sig selv, siden de aflyste ens yndlingsserie, Den Ringe Herre. Den Ringe Herre, det var altså også en god serie, det var. Nu skal jeg lige, kan I huske dengang, det var det. Det gør han i gang med. I hvert fald, vi vil gerne have at vide, hvad vi skal gøre, så vi kan komme videre i programmet. Om cirka 3 dage bliver forvandlet til den mindre pæne del af en fodvogn, så det er ikke så meget tid. Godt, det gør mig. Nå, men skal vi gå i gang med den første prøve? Albert Schweigstein! Guten Tag, du har kaldt på mig. Ist der en, der vil lige prøvetagen? Netop, Albert. Her er din udfordrer, Trold. Willkommen. Sæt dig bitte her ved deres bord, dann skal wir en lille dyst haben. Jamen, vel. Hier ist ein Flaske mit Gift og en Flaske med vand. Og her er 2 glas. Nu vender jeg mich om, og så hælder du gift i en glas og Wasser in det andet. Når jeg så vender mich om igen, så bestemmer du, hvem sådan trinket mad. Forstanden? Ja, vent du der bare op. Stærke sager. Ja. Vent du der bare om. So Spiele beginnt. Du hast nu noget i begge glas. Jeg tænker, hvis du bliver dum, så du stille glasset med gift foran mig. Men jeg tror ikke, du er dum, så derfor du stille glasset med gift foran dig selv. Men du tror sikkert, at jeg tror, at du ikke er dum, så derfor tror jeg, at du har stillet glasset med gift foran dig selv. Men jeg tror sikkert, at du tror, at jeg vil tro, at du tror, at du ikke er dum. Derfor tror jeg, at du vil tro, at jeg vil tro, at glasset står foran dig. Derfor står glasset med gift foran mig. Eller... Nej, hvad så der flyver der? Hvad ser du? Jeg kan da ikke se noget. Glem deres. Lad os bare drinke. Jeg har bundet rundt på glassene. Du er blevet forgiftet. Selv. Jeg puttede gift i begge glas. Og hvis du havde læst lidt bedre med i biologitimerne, så ville du vide, at trolde er immune over for gift. Verdammt! Nå, ja. Det var jo egentlig meget dejligt. Nå, det var første prøve. Mere? Ja, der er én prøve mere, men den klarer jeg aldrig. I skal nemlig igennem lysets hule, hvor I vil kæmpe imod den mørkeste skabning i hele universet. Dorte Sladder! Javel. Gjorde det nu igen? Det var du også længe nok. Men det er også lige meget. Jeg ordnede første prøve. Nu mangler vi bare at tage os af Dorte Sladder. Ja, 2,5 dage, vi kan vel lige nå det. Ja. Kom så, så er det vores. Frokost!
det her. Troldmandsmakkeren er kun et enkelt skridt fra kernens sidste opgave. Hvis de klarer den, så kan jeg vist godt begynde at lede efter nyt arbejde. Men i den her krise, hvor kan jeg finde arbejde? Nå, Bilka. Bilka? Hvad fanden tænker jeg på? Jeg må finde på noget, Jeg har det. Nej, jeg må finde på noget. Men hvad? Kære Bilka, de arbejder i antagerkraften ellen. Undskyld mig, herre. De har vel ikke set to virkelig grimme fyre komme forbi med en bog, som bestemt ikke tilhørte dem. En bog, der ikke tilhørte dem? Nej, det tror jeg ikke. Der er ikke været nogen forbi her. Det er simpelthen... Det er underligt, det der. Hvad snakker du om? Det er sgu da underligt. Du er sindssyg. De er simpelthen nogle værre svindlere, de to. Og du mørste. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Og de levede lykkeligt til deres stælles ende. Det kan man sgu da ikke skrive. Den vending er brugt til hudløshed. Ved du hvad? Jeg tror sgu nok selv, vi kunne gøre det bedre. Haha! Der fik jeg jer. På færre skærning oven i købet. Hvad mener du? I har læst i min eventyrbog. Giv mig den tilbage. Her! Det var da også det værste magtværk, vi længere har læst. Ikke sandt, bror? Jo, originalt er det at skrive en prinsesse, der sover på en ære. Ja. Det kan du sgu selv gøre. I er bare misundelige, elendige amatører. Ej, hvor er det ulækkert. Her var jeg i gang med noget, og så kommer I alle sammen og forstyrrer mig. Han har faktisk ret. Han var her før. Det kan man godt lugte. Med kraftedeme. Okay, hallo, vi går bare igen. Ja, men tro ikke, at vi har glemt det, du lige har sagt. Nej, men fine ven. Næste gang vi ses, bliver det værst for dig selv. Ja, nej. Jeg gider ikke engang bruge tid på dig. Du er simpelthen for ulækker. De er sindssyge. Så kan måske få lov til at tænke. Hvordan var det? Ja, nu ved jeg det. Jeg må finde på noget, jeg skal finde på et eller andet. Jeg har det. Jeg må fortælle det til Gylpe. Hold da fest, hvor er her mørkt. Kan du se noget? Følelse. Ikke en dad. Jeg kan fornemme en tilstedeværelse i hulen. Hvem der? Os. Kan du ikke lige løfte i hatten, så du kan se noget? Naturligvis. Jeg kan fornemme, at I kommer for at få fat i det lysningssværd. Hvor vidste du det fra? Det er den eneste grund til, at der er nogen, der kommer til det gudsforladte sted. Nå, okay. Men I får aldrig fat i det. Og hvorfor så ikke det? Fordi I skal kæmpe imod mig, de mørke magters mester. Jamen da, lad os komme til sagen. Jeg udfordrer dig til duel om det lysende sværd. Du er modig, unge ven. Men du er ikke mester i mit liv. Lad det komme an på en prøve. Kraften er stærk hos dig, unge ven. Vil du ikke bare sidde og tage min hat af? Jo, naturligvis. Mange tak for strammet noget så forfærdeligt. Du kan finde det lysningssværd ude bagved. Det tegner nok til nye batterier. Held og lykke. Ja, det var jo næsten synd, hva'? Så en gammel, flink dame skulle dø på grund af sådan et åndssvagt sværd, hva'? Man kan jo ikke vinde hver gang, jo. Det er fuldstændig ret. Nå, nu mangler vi at komme til at fjerne sø. Nej, men se en gang. Sikke en krabat, hva'? Den skal vi nok vinde med.
Vi er travlt. Ja, vi må lige se, om vi kan nå det. Det var det, jeg sagde til dig. De havde klaret den sidste opgave og var på vej herhen. Men nej, du ansætter jo også bare en hel masse idioter. Så undskyld da, du fik ret. Du går sådan hen og kæmpe imod dem. Mig? Du må da være fuldkommen gøl. Afsted, eller jeg stopper dig! Ja, jeg skal nok. Stop, I gør mig ikke skidt. Prøv lige at se. Det tror jeg nu nok, vi gør. Okay, trold, lad os nu lige se, om vi kan finde en løsning på det her. Jeg er sikker på, at jeg har noget, du eftertragter. Hvad sker der? Han går jo bare. Hvilken magi besidder du? Ingen. Jeg gav ham netop bare herrens ring, som giver han magten over Lilleputnationen Bornholm. Hvad har du? Givet ham magt. Det så ud til at kunne godt have brug for noget af, så slipper han for dit eventlige råben og skrigen. Snart jeg får fingrene i ham, så bliver det værd for ham selv. Burde du ikke koncentrere dig om den nuværende situation? Okay, hvem skal til først? Det klarer jeg, far. Det er jo bare en kvinde. Det er lidt farligt. Det er en dame, hun kan da ikke gøre noget. Er du sikker? 100%. Løgne skridt er ikke rart, men giver op det nu straks sin far. Ej, igen! Det var utroligt godt, man kan blive død! Så er der jo kun dig og mig tilbage. Kun det magiske sværd kan. Men det kunne godt se sådan ud. I kan ikke begynde at stysse endnu. Jamen tak. Altså, jeg mener bare, at du ser til, at jeg ser på, så er det her på min helt. Bevares. Ja, altså, gerne lidt chipt. Om cirka 3 minutter bliver jeg forvandlet til noget knap så spændende. Jamen, showtime. Kom så, trold! Du skal! Jeg vil ikke være en del af det her fuglebarn mere! Kom så, trold! Kom så! Min helt! Du har reddet mig! Tusind tak! Det var da så lidt. Jeg havde alligevel ikke andet at lave. Fjollehoved. Da jeg hørte, det var en trold, som skulle redde mig, var jeg lige ved at dø. Men nu er alt anderledes. Jeg tror, jeg får elsk i dig. Jeg tror faktisk også, at jeg er forelsket i dig. Du ser faktisk sød ud. Jeg synes også, du ser sød ud. Jeg vil dele resten af mit liv med dig. Kom så. Nej. Op, Esse. Alt håb er alligevel ude. Du får aldrig høre det. Skide forbandelse. Er min ondskab er slået fejl. Ja, men inden under alt det ondskab, der er der et hjerte af guld. Mener du virkelig det? Ja. Ej, Ja. tak. Ej, du har ret. Det hele, det skal nok gå. Min lommeregner har ret. Den kan skrive love. Det hele skal nok gå, så længe de er sammen. Nej, hvor var det smukt. Ja, vi så det hele. Det var en perfekt historie. Man kunne nærmest skrive et eventyr om det her. God idé, hør ikke. Skal vi ikke glemme alle vores uoverensstemmelser og skrive det perfekte eventyr om denne begivenhed? Det lyder som en god idé. Hvad siger du, brormand? Og så alle tre sammen. Det kunne blive en bestseller. Men jeg har bare et enkelt problem. Hvad? Hvordan laver vi den perfekte afslutning på sådan en her historie?
Se ikke på mig, jeg er ikke professionel. Jeg ved det ikke. Er der nogen, der har en idé? Ja, det har vi. Og de levede alle lykkeligt til deres dages ende. Slut. Bag døren. Tak for i aften. Tak for lånet af jeres unger. De er virkelig, virkelig dygtige og virkelig, virkelig søde. Det har været en fornøjelse at have jer i den her halve sæson. Yes. Ja. Og det er den sidste forestilling. Nu skal du rydde op. Det skal jeg så være til. Ja! Ja! Det er så det bedste. Det tryller vi. Så ja, det er det. Tak for jer.